Jeg hedder Kim Ståhl Danielsen og er graffitimaler og har været det i 21 år. Hele processen med at male graffiti, fra man starter med en skitse til man planlægger en væg, til man ser ud og maler den, er stort set lige med en designproces. Og det bruger jeg også, fordi jeg laver grafisk arbejde også. Jeg bruger byen i mit arbejde og min inspiration egentlig med at først og fremmest være opmærksom på, hvor man går, og være glå ned i jorden, men kigge på verden omkring, og det er den bedste inspiration. Men altså også se hvad andre laver, se hvad der rører sig. Nu er jeg blevet skiltetekniker, jamen, så bruger jeg også facader, og hvor kan der hænge skilte. Og meget af den viden, jeg har som graffitimaler, hvor jeg maler ulovligt, jamen, det handler om at sætte noget så højt og så stort som muligt, så alle folk kan se det. Og skilting, det er præcis det samme. Så på den måde, der har jeg fået et godt øje til at sige, jamen der vil være perfekt at sætte skilt, fordi der vil det også være mega fedt at lave et piece. Så jeg har været med i workshops, jeg har også lavet undervisning for utilpassede unge, og så netop har fokus på designproces faktisk, med at sige, jamen prøv at starte med det her, og så skal I slutte med det her. Graffiti er altid appelleret til mange mennesker, specielt unge, hvor kommunen bruger det, også som for at fange de unges interesse. Også netop det der, så kommer den negative omtale for graffiti faktisk til en positiv udtryk, fordi så er man den der lidt forbudte person, og så kan man godt nå ind til dem, frem for at være en eller anden pædagog, der står og forklarer dem, hvad de ikke må.